Velkommen til Reykjavik. Hej, her har I Reykjaviks tekniske skole. Uden for tekniske skole er der en taxaspot for alle jeres transportbehov. Her har vi Islands største indkøbscenter. Det er lukket. Hun har influenza. I Reykjavik har vi mange sten til at slappe af på. Kultur. Kunst. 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 Kunst og doping. Planter, buske og træer. Alt på et sted. Østenvandet. Græs og frodigt. Sommer. Sol en gang om året. Så det er... Og her kan I knibe. Reykjavik, sjov og ballade. 12 toner, hvor vi har 12 CD'er ad gangen. Alle døre, standardstørrelse for børn og dværge. Martin. Lukket. Reykjavik og dens ungdom. Stoffer. Kulturhuset i Reykjavik. Bryllup og koncerter. Tango og konferencer. Ventelisten er 37 år. Jørgen Sigurdsson. Første jakkesæt i Island. Hotel. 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 Musikere og folk med rødt hår. Uddøende race i Reykjavik. Flere hoteller. I Reykjavik accepterer alle butikker kreditkort. Skat. Det er rigtig flot. Øl til at hjælpe med at knæppe. Den islandske nationalret er pølser. Og fornåser. Fuglesøren. Bolle. Knibe. City Taxa. 4 gange 2 plus 2. Plus 2. Reykjavik. En fantastisk by med plads til alle dine parkeringsbehov. Indavl. Her kan I lede efter tiger whales. Skyd mig. Kære Frederikke, velkommen til Reykjavik. Vi glæder os så rigtig meget.